10 på ryggen var banens bedste spiller i et trist opgør mellem 1903 og Vejle. Han styrede Vejles forsvar suverænt, men han går med frem i angrebet. Bolden til Sten Tykkelsen. Men det kommer der kun hjørnespark ud af. Det efterfølgende hjørnespark forsøger Brian Steen sig. Bolden til landsholdsspiller Kjeld Bordengård skud rettes af. Men sikkert grebet Jan Olesen, der afløste træernes skademålmand Palle Pedersen. Målmandskollega i den anden ende, Peter Kær, er uheldig med dette udspark. Bolden til træernes bedste spiller, Jørgen Ulbjerg. Han finder Michael Manneke, men der er ikke fart nok i hans hovedstød. Vi springer til anden halvleg, hvor vi skal se halvlegens eneste målchance. Skud af Brian Kaus. Sikkert grebet af Peter Kær, og kampen ender uafgjort 0-0. Det ene point var lige nok for Vejle, der nu er kravlet op blandt de 8 hold, der nu er med i Superligaen. Og det blev det 6 point i de sidste 4 kampe, og vi har Vejles landsholdsspiller Kjeld Bordengård i studiet. Hvad er årsagen til den til succesen her på det sidste? Den vigtigste årsag er, at vi efter sommerferien har omstillet det hele lidt taktisk. Blandt andet også puttet Preben Elkær ned bag i. Ikke? Og der synes jeg, medierne har været hurtige til at fokusere på Preben og sige, at det er hans skyld. Han har også gjort det godt på den plads, ikke? Men jeg tror, den største årsag til, at det er gået meget bedre efter sommerferien, det er omstillingen taktisk som sådan. Det er det, I har skiftet med, så I har 5 forsvarsspillere nu i stedet for 4? Ja, det betyder samtidig, at vi måske ikke styrer kampen så meget, som vi gjorde i foråret, men det gav på den ene side ikke nogen point. Nu spiller vi så det her, og det giver pointene. Du har haft meget stor personlig succes, specielt i efteråret, hvor du også er blevet udtaget til landsholdet. Hvad er baggrunden for din egen personlige succes i år, eller her i efteråret? Inden vi startede turneringen her, havde jeg stadigvæk det lidt mislykkede ophold i Grækenland i tankerne, ikke? Og sagde, hvad skal der nu ske? Og der gjorde jeg ligesom op med mig selv, at nu startede jeg på en frisk, og så gik jeg ind i alle træningsfaser og gav den noget ekstra, ikke? Og det er lidt det, der bærer frugt nu. Samtidig er jeg også begyndt at koncentrere mig lidt mere om studierne igen, ikke? Og det har givet mig en tilværelse, som jeg er utrolig tilfreds med og glad for. Og det smitter også af på banen. Men hvad med din egen fremtid fodboldmæssigt? Der har været rygter, der har sagt, at du skal tilbage til Odense OB, men der er en stor chance for, at de ender nede i første division. Bliver det så Vejle? Jamen, selvom OB skulle blive op, så kan det nemt blive Vejle stadigvæk. Jeg mangler stadigvæk at tage en god lang snak med Vejle om at fortsætte, og jeg tror da også, at vi kan blive enige om en ny kontrakt i Vejle. Den tyske træner Horst Wohlers fra den vesttyske Bundesliga-klub, Bar Ørding, han var på Gentofte Stadion, og jeg ved, at han er på jagt efter en offensiv midtbanespiller. Og det er du. Skal du til forhandlinger i Tyskland? Nej, det skal jeg ikke. Det har jeg ikke hørt noget om selv i hvert fald. Hvad med uddannet et mislykket ophold i Grækenland, men alligevel? Ja, altså grundlæggende er man altid interesseret i at høre, hvis der skulle komme en interesse fra udlandet. Men på den anden side, jeg er, som jeg sagde før, utrolig godt tilfreds med det liv, jeg har i øjeblikket. Så det skal være et godt tilbud, hvis jeg springer til igen. Tak for det, og held og lykke på tirsdag i Idrætsparken Wales.